Atommodellen. Energien er kvantiseret, og det betyder altså, at elektronen befinder sig i orbitaler, som vi ser her. Der er 4 orbitaler. Springer en elektron fra orbital n til orbital m, udsendes en foton med energien tilsvarende den forskel. Det vil være en emission, hvor elektronen springer ned i orbital. Springer elektronen op i orbital, er det fordi der sker en absorption af en foton. Det vil vi for eksempel se her. Her sprang elektronen altså fra grundtilstanden til første stationære tilstand. Det var under absorption af en foton med bølgelængden 364 nanometer. I absorptionsspektret ser vi, at det bølgelængden på 364 nanometer befinder sig i UV-spektret. Det er altså ikke synligt. Elektronen vil gerne tilbage til grundtilstanden, hvor energien er lavest, men den er altså exciteret. For at den kan springe tilbage til grundtilstanden, må der ske en emission, som der skete der. Fotonen havde altså samme bølgelængde på 364 nanometer, og det illustrerer egentlig meget godt, hvordan energien er kvantiseret. Springer elektronen til orbit 3, vil der kræves en større energi. Bølgelængden er omvendt proportional med energien, og man vil derfor også forvente en lavere bølgelængde. Igen vil emission af en foton med samme bølgelængde, 273 nanometer, bevirke, at den exciterede elektron springer tilbage til grundtilstanden. Det ser vi lige. Og det var rigtigt. Umiddelbart tror jeg ikke mit emissionsspektrum dur, men da bølgelængden af de to viste fotoner har været den samme som det absorberede, vil man også se 2 lilla streger, altså i UV-lyset. Så, det var det. Jeg synes umiddelbart, det illustrerer Bohrs atommodel og emission og absorption udmærket.